I Aarhus Kommune har vi igennem mange år arbejdet med inklusion og har været udfordret af det på flere ledere, både i forhold til børnene, forældrene, lærere og pædagoger. Så vi har til stadighed været opmærksom på, kan vi finde nogle andre måder at arbejde med det på, hvor vi kunne få en styrke i at udnytte både det specialpædagogiske og det almene pædagogiske i en sammenhæng, for vi har en tro på, at det giver både noget til de børn, som har udviklingsmæssige vanskeligheder, og til helt almindelige børn. Og det har vi fundet i NIST, som jo lige præcis kombinerer specialpædagogik og almen pædagogik over for børn, som har autisme spektrumforstyrrelser og helt almindelige distriktsbørn. Og modellen er meget, meget stærk i forhold til, at den netop giver os en tydelig ramme at arbejde i, som alle børnene i NIST-klasse tydeligvis har glæde af og udvikler sig i. Det har ligesom vist os en tredje vej i inklusionsarbejde, og det inspirerer os vældig meget til at prøve at tænke videre og bruge modellen også i andre sammenhænge i forhold til andre aldersgrupper, i forhold til andre målgrupper. Så der er et uudnyttet potentiale, som vi lige nu går efter, efter vi har fået introduceret NIST her i kommunen. Når jeg sådan ledelsesmæssigt skal se på, hvad arbejdet med NIST har betydet for os igennem de sidste par år, så er der nogle meget væsentlige ting, som har forandret sig. Men det overordnede er, at vi er startet med at have en enighed i ledelsen internt om, hvor vi skal hen. Ellers så kan man ikke lave en stor kulturforandring. Derudover så er det væsentligt, at den enighed, vi har internt, den harmonerer med de samarbejdspartnere, vi har eksternt. Og i det her tilfælde har det betydet rigtig meget med det samarbejde og den enighed, der er med PPR. For ellers kan vi ikke lave en forandring. Jeg tænker, at noget af det, der er kendetegnende for NIST, det er jo lige præcis, at tingene hænger sammen. De hænger sammen i de niveauer, der er i selve NIST-skitsen, kan man sige. Men det hænger også sammen på den anden led ind i skolen, at jeg repræsenterer jo ledelse tæt på, kan man sige. Jeg er også tættere på klassen. Jeg er også tættere på teamet, end vi måske ofte er. Og det er i et samarbejde med psykologer fra PPR, med teamet rundt om psykologerne også, supportteamet fra PPR, på en måde, hvor vi alle sammen står på det samme værdigrundlag. Det kan man sige, det peger jo netop også på den del, som er en del af NIST. Det er, at samarbejdsstrukturerne eksternt også skal være på plads. Ja. Fordi det skal der jo også være en forståelse og accept af, både hos en områdeschef, hos ledelsen af PPR, for at det her det kan lykkes på en ordentlig måde. Fordi det skal være nogle ordentlige, transparente processer, der skal være i det, hvor målet er klart. Det er vigtigt, når vi skal lykkes med NIST, at der også er en opbakning til måden, vi udnytter ressourcerne på tværs af de kendte strukturer i kommunen. Derfor er det også vigtigt, at vi har politisk niveau, der er åbent over for den måde at arbejde på. Vi bruger ressourcerne fra både det almen pædagogiske og fra det specialpædagogiske i en sammenhæng på tværs af de konti og så videre, som de jo ellers er fordelt på. Og den måde at lave kreativ ressourceanvendelse på, giver os faktisk en mulighed for at kan operere med klasser med to lærere og 16 børn. Det lader sig selvfølgelig kun gøre, fordi at vi har en åben politisk bane at spille på. Så det er vigtigt at have det fokus, og ikke mindst det, have det ledelsesmæssige fokus på, at det kan lade sig gøre hele vejen i organisationen.